Det, jeg synes, der er godt i urbanplanen, det er alle de aktiviteter, der er her. Jeg har børn, som benytter sig meget af alt. Der har lige været sådan noget rap, hvor både mit barnebarn og mine to børn har været med, og som endte med, at der var noget koncert i onsdags. Og jeg sidder næsten dagligt på bondegården, selv i regnvejr sidder vi hernede med parasoller og griller, og det gør vi hele sommeren, i al den tid, der er sol. Vi bruger også bænkene hen ved den store rutsjebane, og jeg bruger partnerskabet meget. Og der er også mange aktiviteter herude. Jeg går selv på nogen, og jeg er med i koret, som er herude, og jeg er med i noget sundhedskursus, som er herude, og jeg kører cykelklubben herude, og jeg kører noget socialt arbejde selv nede ved grønthandleren. Og der er rigtig mange ting, både for voksne og børn. Det bedste ved urbanplanen er, at man har mange muligheder for at spille fodbold rundt omkring. Der er mange fodboldbaner og legepladser for børnene, og det er godt, at de holder sig så meget tæt på vejen, for det kan være farligt for dem. Der er mange fodboldbaner, og de har nogle gode fodboldturneringer og håndboldturneringer. Det er bare godt. Jamen, jeg synes, at det er rigtig dejligt, at der er blevet ryddet ud i buskadset. Og jeg synes, partnerskabet gør rigtig mange gode ting på urbanplanen, når jeg nu selv har to drenge. Blandt andet fodboldturnering i dag. Jeg synes generelt, at folk er venlige og rare mod hinanden. Så jeg er glad for at bo i urbanplanen. Det er at spille fodbold med venner. At der er mange fodboldturneringer. Der er fodboldsbaner, der er dyr, der er bundegården og bygger og sådan noget. Jeg kan godt lide den måde, det hele har været på. Som jeg siger, jeg har boet over i rækkehuset i 18 år og været meget, meget glad for det. Bundegården, fordi jeg har selv kaniner, og så løbegården er meget god til dem. Det er også bygården. Der bygger man også sjovt. Det er faktisk sjovt. Men bundegården er sjovere. Ja, jeg synes, at urbanplanen er et dejligt sted at være. Dejligt sted at bo. Jeg har boet her i 12 år og meget glad og tilfreds med at bo her. At der er fodboldbaner og bygger en bundegården. Det vi synes på er rigtig urbanplan. Det er det fast. Altså, vi har sådan en god bundegård, og det hedder det, og en bygger. Og der er nogle gode, fine natur, og så er der nogle levet dyr, du ved, altså, hvad skal vi sige, så altså, du ved, haster og geder og kaniner og, du ved, høser og haner og sådan nogle ting, ikke? Og så er der også nogle gode mennesker, du ved, som vi fleste beboere kender hinanden. Jeg synes, at det der godt ved urbanplanen er, at der er rigtig mange mennesker og mange børn, man kan lege med. Og så er der også rigtig meget plads herude på. Der er rigtig meget, meget plads herude. Man kan sidde og grille, man kan sidde og snakke, man kan sidde og spise frokost herude. Det synes jeg er godt. Altså, jeg skulle nok komme op med mine varer. Og ellers så er de unge mennesker altid, skal vi lige hjælpe dig op med varerne? Jeg har altid fået en god behandling. Det har jeg virkelig. Ja, alle de dejlige grønne områder. Bondegården, der er mange gode ting for vores børn herude. Så de kan få tiden til at gå, og de har mange gode oplevelser herude. Altså, jeg kan godt lide urbanplanen er, at den er meget dejligt, og den er meget smuk, det herude. Og så dyr, og så byggeren er også god, masser af ting, og alle mulige steder, der er meget gode, og smuk sol, og sager. Altså, jeg kan godt lide urbanplanen, jeg synes om det, altså, det er en dejlig sted at være her. Der simpelthen er meget grønt, specielt her i Bondegård. Jeg er meget glad for at være her. Altså, min datter, hun er helt vild med det. Og det er simpelthen så dejligt frit, altså, man kan løbe rundt og lege. Og det er simpelthen så dejligt. Altså, jeg er glad for at bo her i hvert fald. Vi får mange aktiviteter. Altså. Vi får mange tilbud fra partnerskabet også. Altså, jeg synes, det bliver rigtig dejligt efterhånden. Jeg er glad for at bo her. Der er blevet sådan en show, og man får mange nye venner her. Og det er helt rigtig stort, som man kan grille herude. Man skal også bare lige være lidt med selv til at lave tingene. Så kan man få næsten alt til at køre herude. Hvis man har nogle gode idéer, så kan man altid gå i partnerskabet og bede dem om at hjælpe en. Og de siger næsten aldrig nej. Så man kan få al den hjælp, man vil have. Og jeg synes,
beboerne støtter hinanden rigtig meget, og jeg synes, de sidste 3 år, der er vi kommet bedre på tværs af hinanden kulturmæssigt. Vi mødes samlet og griller samlet og hygger os samlet, og der er mange ting. Der er loppemarked, og der er grillfester, og ja, name it. Og bondegården her, den er jo altid, der er jo fyldt op med børn altid. Og den bliver benyttet fra hele København, tror jeg. Jeg synes, det er sjovt, at der er mulige forskellige aktiviteter, hvad I laver i Urbanplanen med kulturpiloter og sådan noget. Der er masser af sjove ting ved det. For eksempel, når der er dyr. Når man leger masser med dyr og sådan noget. Og masser af legepladser. Det er godt. Urbanplanen har så mange forskellige kulturer og glade mennesker og børn. Og jeg synes, det er et dejligt miljø at bo i, og komme i, og arbejde i. Og, jeg ved godt, jeg hører, der sker en masse rundt om mig, men jeg ser kun det positive, når jeg går rundt i Urbanplanen. Vi synes så godt, at kulturpilot er med, fordi så kan vi male. Ja. Og så er det noget sjovt at lave. Og så er der også en bondegård. Og byggeren. Og biblioteket. Og en skole. Jeg har selv boet her i 30 år, ikke også? Og det er en rigtig, rigtig god sted. Men der er også mange ting, som der andre er lavet om. Både til de familiemennesker kan frivilligt komme og lave deres grille. Og der er grillepladser og det hele. Og både specielt for børnene. Altså dem, der kommer fra vuggestuen og børnehaver og forskellige rundt om steder. Og det er rigtig, rigtig, og det er jo et kendt sted her. At fleste, der kommer fra langt fra byen også. Altså, det er jo rigtig, rigtig, og det er vi meget glade for. Jeg synes, at her i Urbanplanen kunne vi måske få lidt tryggere omgivelser for børnene, når de er ude at lege lidt senere hen i aften. Vi vil gerne have lidt mere liv ned i centret. Og for at der kan komme lidt mere liv ned i centret, så burde der måske være lidt mere folk, der gik rundt og tjekkede de unge mennesker, som laver alt halværket dernede. Og så kunne vi godt tænke os herovre ved rutsjebanen, at der var en sandkasse og lidt legehus til de små børn. Ellers så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg kunne finde på. Lidt renovering af legepladserne herude måske. Så man kan starte med at opgradere tvillingbanen, altså fordi stenene de er meget farlige her. Man falder, og man kan få mange blødninger. Så hvis der vil være kunstgræs her på banen, det vil være rigtig godt. Og andre steder, hvor der er farligt asfalt. At der kommer kunstgræs her på tvillingbanen. Jamen det, der kunne blive bedre i Urbanplanen, det er, at vi ikke hver 4 år skal være nervøs for, om de lukker vores bondegård og bygger. Det er noget, der kører meget psykisk på os, når de begynder med den snak, fordi det er et samlingssted, og det er steder, hvor vi har noget godt personale, som har tid til både børn og voksne. Jeg synes, vores forretningsliv er dødt her. Det kunne blive rigtig godt, hvis man kunne lave en Lidl eller en Aldi eller et eller andet. Vi kan få en slagter herude, eller vi kan få nogle ting, som vi kan handle. Der er langt for vores handlemuligheder. At den her tvillingbane skal blive lavet bedre, fordi der er mange huller og sådan noget. Og byggeren skal have nogle flere ture i sommerferien eller måske i nogle ferie. Ja, at der kommer nogle flere legepladser her i Urbanplanen, altså lidt tættere på. Her rundt omkring, fordi der er rigtig meget plads jo. Og der er næsten ikke noget, der er kun en sten, men der er stadig mange bænke og sådan noget, man kan sidde på og spise frokost. Hvad synes du? Vi skal have nogle gynger, og over ved bondegården kunne man godt have lidt flere ting. Altså i påskeferien eller sådan noget, så skal der være bonbonnetur eller sådan noget. Ligesom før. Eller skøjtehallen. Og så skal... Så synes jeg, at der kom bedre fokusbaner. Jamen det er helt sikkert, at hvis jeg skal påpege en ting, så er det, at her er ekstremt mørkt om vinteren. Min dreng kan ikke lide at gå hjem om aftenen. Nu bor jeg i rækkehusene. Der mangler noget lys. Rigtig meget lys. Så man kan se bort herudefra, hvor jeg godt ved, at lamperne bliver smadret. Men
Rundt omkring ved rækkerne i hvert fald kunne der også godt være noget mere lys, og det gælder både parkeringspladser og rundt om blokken. Ja. At der kommer mange ture og nye kunstgræsbaner. Lav noget for de unge. Lav noget, ligesom de gør nede i parken dernede. Både de spiller bold dernede. Lav noget mere for dem med noget lederskab. Og så viser det sig, og så bliver de kørt frem på den måde. Det er rost. Ej, hvor er det godt klaret, det der. Og det er det, de gerne vil have. De vil gerne have noget ros. Og det skal de have. For det har de virkelig behov for. Det synes jeg i hvert fald. De drengene synes jeg ikke skulle lave så meget ballade. Men også der, hvor der skulle være skyderi, så kunne man ikke engang komme ud af næsten sin egen dør. Det synes jeg også skulle være lidt bedre. Selvfølgelig så er der at gå igennem parken om aftenen, der er meget mørkt. Og det kunne jeg forestille mange mennesker vil utrygge ved, også fordi at det jo ikke kun folk, der bor i urbanplanen, der er færdige til parken om aftenen. Det er også folk, der kommer udefra. Så på den måde, så synes jeg faktisk godt, at man kunne gøre noget ved lysforholdene dernede. Og man kunne også gøre noget ved, jeg ved ikke om de har noget natteravne, der går rundt. Det skulle måske organiseres lidt bedre, for jeg synes ikke, jeg ser dem, når jeg går. Jeg har altid set en natteravn, når jeg går igennem parken om aftenen. Jeg har sendt det, at dernede i kiosken, det er bærene, de er også meget søde og arbejder dernede. Og grønhandlere, de er også meget søde og arbejder dernede. Men det er sådan for dem, de ikke har andre butikker dernede jo. Det er lidt sådan særligt for dem, for menneskerne, der har sagt det jo. Og jeg kunne godt tænke mig, at der blev gjort noget mere, så vi kommer på tværs af hinanden og får oplevet nogle ting sammen herude. Vi har normalt en tur en gang om året, hvor jeg synes, vi bliver rystet godt sammen. Vi kunne godt have noget mere af det. Det kunne også godt være sådan nogle madfester eller ting, som gør, at vi bliver rystet sammen. Også på stien, der synes jeg, der skal være noget mere lys, fordi det er alt for meget, når man går der om aftenen. Så det var også lidt kedeligt bare at gå rundt sådan helt stille. Og vi har jo over ved Socialcenter, ikke? Der har vi sådan en lille bær, og du ved, en købmand og en bodega, du ved, ikke? Men vi trænger også selvfølgelig til det gamle, du ved, hvor vi har haft en Fakta og en Serup, og nu har vi også partnerskaben derovre også, ikke? Og de prøver også hjælpe for de unge, du ved, mellem altså 12 til 14, 15 år. Og så har vi en Joker-klubben, du ved, for de unge mennesker også. Så vi prøver også, altså vi gør nogle ting for de voksne, og vi kører for sådan, altså jeg synes, det sidste år, der har det været meget fredelige ro, og du ved, og vi prøver også at give dem mod, altså vejvisning, og vi kan støtte dem og hjælpe dem, hvad deres ønsker det er. Jeg synes, at Bundegården skal have nogle hunde. Og jeg synes, at det er lidt beskidt. Det er meget beskidt. Ikke i Bundegården, men udenfor Bundegården. Rundt omkring. I urbanplanen. Og urbanplanen, den er meget sjov. Men lidt beskidt. Så nu har jeg jo hørt, at der skal ske en masse forbedringer nede i centret. Der skal bygges en masse, og der skal laves en masse nyt. Så der er ingen tvivl om, at sådan som det er lige nu, det er jo fuldstændig under al kritik. Ja. Så der kan kun komme forbedringer dernede. Det kan kun blive bedre. Det liv, der har været gamle dage, fra der var forretning og i hele taget mere liv dernede, det mangler der dernede nu. Så det kunne være godt at få nogle gode forretninger ind. Et stort supermarked eller et eller andet. En det, jeg synes også savner mest, det er, altså, du ved da godt, det er i Sondrum, vi har, ikke? Lige der, hvor barneskab har i stedet. Den savner jeg virkelig, altså, jeg savner vores gammel serup. Vi skal have en butik i hvert fald, altså, der er flutter herovre. Vi har der både posthus og socialkontorer og alt muligt, altså banken og alt muligt. Det findes ikke mere. Ja, altså, det er virkelig kedeligt, altså. Og meget mørkt, og man tør ikke engang gå forbi om aftenen. Altså, selv som man føler, at godt tilbage alligevel, ikke? Men det er lidt, altså jeg er sovnet, der kommer noget, og det, altså vi er sovnet væk lidt i en butik.
Man går ned og køber, i stedet for at rende rundt op på Amagerbrogade. Det er lidt for langt. Så jeg håber, der sker et eller andet.